præsenteres af Oddset. Velkommen her på en mandag formiddag i vores lille hyggelige webredaktion. Ja. Så meget vil sige, man var idiot, men i hvert fald Ty, så du kommer nærmest krybende ind ad døren. Du var sammen ked af det, da du kom. Ja, det er ikke særlig optimalt. Det var lidt stolt ud. Udstillet som foran Danmarks befolkning her, men så tabte 6 streg. Ved du, du skal være glad for, min ven? Ved du, du skal være rigtig glad for nu? Det er, folk kan bare gå ind og se på Sweet Tea, inde på Betting og se, at du rammer, altså. Du rammer tonstungten. Og du ramte jo en rigtig flot ind i anden division øst, til din egen store glæde, fordi du vil gerne have, at Nykøbing Falster, de røg op i første division, og den spiker du. Vi skal se, om vi kan gøre det. I dag negler vi den syge, ikke? Ja, den er god. I dag sidder den ikke bare i skabet, der er den skabet. Og det første, vi skal kigge på, og det er jo de her frygtelige sidste runder, hvor der kun er et kamptidspunkt, og det er jo kl. 21 i aften. Ja. Så der er altså 2 kampe kl. 21 i aften, og vi kan komme med et bet til hver af de her kampe. Den første, vi tager fat i, det er opgøret Slovakiet, England. Ja. Og hvad skal vi ud på her? Vi skal ud på, at Slovakiet, de får flest gule kort i den her kamp. Det gør de simpelthen. Ja, og det skal vi, fordi at jeg regner med, England, de ligesom er kommet til at være boldbesiddende. Ja. England er videre med 1 point, og Slovakiet, de må ikke tabe. Nej. Fordi så tror de røver ud. Jeg kan sige, de har i den første kamp mod Wales, der får de 5 gule kort, vinder den duel 5-0, og de vinder også, mener det, 1-0 mod Rusland her, den sidste. Så jeg tænker der er mulighed for, at der godt kan komme kort i den her. Ja. Til med den spanske dommer, den første kamp. Nu bliver det godt. Ja, nu bliver det godt. Den første kamp, der uddeler han 6 advarsler i, hvad hedder det, Schweiz-Albanien og et rødt kort. Ja. Og generelt i deres kval-turnering, der får de bare mange kort, og de skal ud og slås for det den her. Så, og England, de kan tage det stille og roligt i aften? Ja, men jeg tror godt, de vil vinde den her kamp, så de ligesom slutter som nummer 1, og forhåbentlig får det lidt nemmere program. Det vil de også gøre med en udgjort, ikke? Jo, det ved de. Jeg mener i hvert fald. Hvis Wales de vinder, så bliver det kun nummer 2. Så jeg tror faktisk, de kommer til at sætte sig på den, og... Men jeg synes, det her er bedre end det rene et-tal. Altså Slovakiet, de har incitament. De skal ud og skralde igennem på det her opgør. De skal have noget med, når de 90 minutter, de er gået, for ellers er det good Beirut, som Jan og Monrad vil have sagt. Så derfor så spiller vi altså på, at de kommer til at få i hvert fald 1 gult kort mere end England. Det er jo fint nok, hvis der bliver uddelt 1 kort, og det til Slovakiet. Ja, og hvad kan man sige, de her kort, de tæller jo også med ind til semifinalen, så England skal jo også passe på, i og med, at de er så godt som videre. Mm. Så de passer mere på en Slovakiet. Det er der ingen tvivl. Man skal lige høre, hvis du nu kommer direkte rødt kort, tæller det med i statistikken, så gør det ikke meget. Det er gule kort. Det er kun gule kort. Ja. Altså, Slovakiet får flere gule kort end England i aftens opgør. Den kan du få til odds 1,72 hos NordicBet. Hvor langt vil du selv spille den til? 61. Ned til 1,60. Alt over 1,60, der kan du stikke ud. Derunder, der holder du dig væk. Som sagt, 1,72 hvis Nordic Bet. Held og lykke med spillet. Programmet præsenteres af Oddset.